Jeg er pt. Ved at lave det største projekt nogensinde med naturens stemme. Og det er altså her i Års Gamle Svømmehal. Der er 500 frivillige i gang i øjeblikket, men det er bare overhovedet ikke nok. Jeg har faktisk brug for mange flere hænder for at kunne nå det niveau, som jeg faktisk gerne vil nå. Så sidder du derhjemme og kan lime små blade på et stykke ståltråd, eller kan bage en kage, eller kan skrælle nogle gulerødder, eller kan lave en god salat, eller kan være med til at sætte mos på en væg, eller slæbe nogle brædder, skrue nogle pinde sammen, bygge nogle store konstruktioner, så mangler vi jer, og vi mangler jer faktisk nu. Så hop i bilen, kom til Års, bo i Års, der er mulighed for overnatning og alt. Fordi, altså det er jo ikke fordi, jeg har faktisk ikke tid til at sidde på en frø, så jeg skal ind og lave noget igen. Så pak bilen og kom. Hej!